Nu har vi fjernet den anden fade zone. Nu fjerner vi den første fade zone. I dag laver vi en buzzcut. Nu laver vi den første fade zone, og det med uden guard åben. Nu laver vi den anden fade zone, og det med guard 2 i lukket. Nu lukker jeg med nummer 1 guard og fjerner den anden zone. Det vi vil gøre nu, det er at fjerne anden fade zone. Vi vil derefter fjerne første fade zone. Vi vil til sidst tage os af toppen. Nu fjerner vi den anden zone med guard 1 i lukket. Nu har vi fjernet den anden fade zone. Nu fjerner vi den første fade zone.